Jeg var op det datter 9497 her, det er penge her. Mike her i dag til de nye serier, så det her det er min brors og min kanal. Vi er her oftest sammen, nogle gange er det bare mig alene. Til jer som har set med masser af gange, jeg har ligesom fået historien før. Men der er kommet en ny single med PDB. Den her gang der hedder singlen Duk Op. Og jeg så på Instagram, han skrev noget med, at det handler om at give respekt eller vise kærlighed til alle de steder, han tager hen og optræder, og alle de her mennesker, som dukker op. Jeg glæder mig sindssygt meget til at høre den. PDB er sindssygt dygtig. Vi har jo tidligere lavet den her reaktionsvideo til Lille Ven. Sindssygt fed sang, gå ind og tjek den. Nu skal vi høre den her, der hedder Duk Op. Den er produceret af Adam Sampler. Og jeg tror, at hans homie from way back, hans hype man, hans højre hånd nærmest, Lux, har været med til at skrive noget omkødet. Jeg glæder mig i hvert fald her. Duk op. Når vi kommer, kommer KK, Aarhus, Odense, er vi i din by. Vi er så fede, og du ved det. Før jeg tur pakker jeg masken, sørger for at alle ting er med. Penge, pas, papirer, plus hjemmesutter til spillested. Masser af skiftet tøj, der med sikkerhed lige der viser sved. Der kommer til at løbe ned og pede, og skal vaskes væk og se en billes ned i et spil. Ja, han fortæller der PDB, at når han performer, så skal der nok være masser af sved. Og det er der, PDB er for sindssygt live. Jeg har set ham live et par gange, og det er bare spændende hver gang. Han har hver gang også nogle et eller andet freestyle session eller sådan noget, det er han også sindssygt dygtig til. Så tag ud og se en PDB-koncert, når du har mulighed for det. Jeg tror nok, at i år det er sådan, at det primært er festivaljobs. Men der er i hvert fald næsten altid mulighed for at se PDB live, og det skal man gøre, hvis man får muligheden for det. For han er sindssygt dygtig. For 20.000 er spillet for to. Missionen er at sende dem hjem og sige musikken var god. Så den her til dem på første række, der mosher med liv og sjæl og stjæler showet som en kriminel. Hvis jeg skal sige det selv, principielt for hver milepæl, kunne ikke finde på at kisse dem selv, men har et crush på mit publikum alligevel. Når vi kom. Også sindssygt fede linjer der. Det der med at stå forrest og være med til at stjæle showet, som han siger. Nogle gange så sker det naturligt, at man står forrest til en koncert, og der bare sker et eller andet connection imellem dig og kunstneren. Nogle gange så er folk super ekstra, og vil gøre alt hvad de kan for at få opmærksomhed fra den her kunstner her. Og jeg kunne nemt forestille mig, fordi PDB han performer rigtig mange gange i løbet af et år. Mange af de her koncerter kan vel betegnes som intime koncerter, for der kommer ikke 7.000 mennesker hver gang. Jeg kunne forestille mig, at man som fan, som tilskuer, så har man fornemmelsen af, her kan jeg have en connection med PDB. Så jeg er sikker på, at han har oplevet nogle folk, som var super ekstra til de her koncerter her. Men det er mega fedt, at han anerkender det, og at han ligesom... Det er bare en kæmpe hyldest til hans publikum, så jeg kan rigtig godt lide, hvad han vil med den sang her i hvert fald. Calling. Roskilde, her i din by. Lad som om du ved det, her i din by. Vi så flade, her i din by. Vi så flade, du ved det, her. Kører rundt i landet med alt andet end Guds bedste børn. Ingen vej tilbage, ligesom Dirty Harry med 45. Clint Eastwood, 45. Bup, fedt. For det tog en evighed at komme igennem døren. Siden jeg så det allerførste show ude på Femøren. Jeg var 12 år og så en rapkoncert for første gang. Havde set et live musik, men det kunne slet ikke gøre det samme. Jeg følte mig hypnotiseret via min øregang. Af de artister, der stod op på scenen og førte sig frem en tur. Jeg vil høre, hvem den kunstner var. Jeg håber, det kommer nu. Scene og stage dive ekspert. Jeg burde holde tæt talks. Alle claimer balls. Men ingen har et live show, der kommer tæt på vores. Ingen bøffer med nogen byer. Jeg foretrækker mit kød stegt. Så når vi kommer til din, har der noget plæk. Når vi kommer, kommer fart. Det er vildt interessant skrevet det her. Jeg skal lige høre det igen. Det var... Jeg kan bare høre sidste del.
af andet vers igen. Det kunne jeg rigtig godt lide. Koncert for første gang. Havde set et live musik, men det kunne slet ikke gøre det samme. 20 år senere, stage dive ekspert. Jeg burde holde tæt talks, alle claimer boss. Men ingen har et live show, der kommer tæt på vores. Ingen bøffer med nogen byer. Jeg foretrækker mit kød stegt. Så når vi kommer til din, har der noget plægt. Når vi kommer, middelfart dukker. Middelfart dukker. Vokset op der. Falster dukker. Slagelse dukker. Her i din by. Lad som om du ved det. Her i din by. Viser flader, du ved det. Her. Vejle, Herning, Helsingør. Her i din by. Lad som om du ved det. Her i din by. Viser flader, du ved det. Her. Hvad med at få piveren på, så jeg har glemt din by. Jeg har været over det hele, men du ved, hvad det er. Brænde. Fucking Holte. Køge. Tostrup. Viborg. Holstebro. Næstved. Okay, nu bliver alle byer bare råbt op, men jeg tror også, PDB har været alle steder på formen, så det er fint. Fredericia. Hillerød. Skanderborg. Folkeskab. Tisted. Grænsted. Dukker, Ringkøbing, dukker, Nykøbing, dukker, Tjern, yeah. Vi kommer hele vejen rundt, og tilbage igen, yeah. Det her, det var et sindssygt interessant track at lytte til. Igen, så viser det bare den her kreativitet, PDB, han virkelig besidder. Jeg var ikke særlig vild med, hvordan omkvædet det lød. Og det betyder også ret meget, sådan en sang her. Og jeg er egentlig spændt på, om omkvædet fungerer rigtig godt til en PDB-koncert. Fordi at der bliver bare råbt det her op her, og man, fordi det er bare det samme, der bliver råbt hele tiden, og man ved, at hvornår det her dukker op, det kommer. Så jeg kunne forestille mig, at til en PDB-koncert, så er det fedt nok at rappe med på det her. Kreativt, jeg kan faktisk rigtig godt lide beatet. Adam Sampler, han skulle gjort et godt arbejde med det der. Det er fedt, altså jeg glæder mig allerede til det næste, jeg skal høre fra PDB. Så shoutout til PDB og Lux og Adam Sampler og hele holdet bagved. Tag ud og se en PDB-koncert, hvis du får mulighed for det. Han er også en af de her rapper her, som går helt vildt klart igennem på mikrofonen, når du ser ham live. Mange af hans tekster er fyldt med en masse ord og en masse rim, der skal ud på ret kort tid. Men alligevel så kan du høre helt sikkert, hvad der foregår, når han er på mikrofonen. Og det er ikke bare et eller andet latterligt playback, eller hvor sangen kører, og hans egen mikrofon også er tændt, og så skal han bare råbe højere end den. Og man kan høre PDB, og han skinner helt igennem. Noget andet, jeg rigtig godt kan lide ved den her sang her, det er, at PDB, han ligesom snakker om noget af det, som nok er hans primære indtægtskilde. Han har jo været i gamet i rigtig mange år, og han ville jo sikkert kunne fortælle jer meget bedre, end jeg ville kunne, hvor lidt at man som kunstner tjener på at udgive musikken. Altså, hvor svært det er at få tingene til at køre rundt alene ved at udgive musik. Men så er det netop, hvis man gør som ham og knokler røven ud af bukserne, tur efter tur, shows efter shows, hele tiden og så igen, så er det der, at man kan få tjent nogle penge. Så det er mega fedt, at han ligesom giver den her kærlighed tilbage til folket, som giver ham smør på brødet, altså. Men sindssygt fedt. Det er godt arbejde, det her. Jeg er spændt på at høre, hvad den næste single bliver fra PDB. Det er ligesom om, at det er svært at forudse, hvor PDB vil hen med næste single. Jeg kunne godt tænke mig, at det næste faktisk var noget, hvor han bare lige igen går tilbage til typisk rapper, jeg er sejere end dig. For det er han også rigtig god til, og så er han god til at smide nogle sjove linjer ind også og sådan noget. Så jeg glæder mig rigtig meget til det næste også. PDB, duk op. Badersnir 8497. Peace.